Det är morgon vi får finna passernummer 30 miljoner. Ja. Stordauer. Stordauer. Ska du ha ärna? Jag hittar det går nummer 30 miljoner. Det var nummer 88 som morgon på köpa man. 88. Det är Björsta Örke. Ja, det är ju fänka henne ur namn. Fint. Alltid där. Nu står vi jo her og venter. Passager nummer 3 millioner på Atlantic Airways. Det er Bjerta Arke, som vi fandt ud af vandt. Ja, det er rigtigt. Så må vi jo vente her spændt til hun kommer. Det bliver godt. Ja. Jeg tror, hun bliver rigtig spændt. Og overrasket. Ja. Okay. Ja. Jeg hedder Jørgen Holme. Jeg er direktør for Atlantic Airways. Vi har en overraskelse til dig. Nå. Har du ikke lyst til at komme med herover? Jo. Det er nemlig sådan, at du er nummer 3 millioner passagerer for Atlantic Airways. Så derfor så har vi en gavekort til dig på 2 billetter til Atlantic Airways, som du selv kan vælge. Og det her det er Sølvi, og det her det er Allan. Så tillykke. Ja. Ja. Det er også chokerende. Tak. Så tillykke med det. Ja. Så skal du til en tur til København på weekendtur? Weekendtur, ja. Ja, okay. Jamen, så er det en lille overraskelse. Jeg er lidt chokeret lige nu. Ja, men det er okay. Vi skal nok behandle det ordentligt, okay? Ja. Tusind tak. Ja, det var slet.